så jeg havde planlagt den her vildt fede rejse til Grønland, men den gik ikke helt som forventet. Bubi, bliv nu færdig på toilettet. Vi letter snart, ellers når du ikke flyet. Jamen Morten, jeg har fået tyndskid. Bubi, du har 2 minutter. Vær rolig, Morten. Det tager kun 2 minutter mere. Jeg skal jo ikke til at røve. Ja, men det er også 2 minutter for meget, Bubi. Du har nok ret. Jeg når det nok ikke. Bubi, for fanden, vi skal jo på ferie sammen. Morten, der var svært signal. Kan du ikke høre mig? Nej, er du blandt dine eller hvad? Det er jo lige det, jeg har sagt. Hvad? Undskyld, skal du have lyst eller kraftbrød? Morten, jeg kan ikke snakke mere. Nu kommer lorten. Hvad f*** var det nu, du spurgte om? Lyst eller kraftbrød? Har du ingen pudler? Undskyld. Jeg ved ikke, hvad du har gjort, men det er okay. Jeg tror, du har misforstået mig. Nå, bare giv mig det lyse brød, for f***s sake. Hej, Bubi. Hvad f*** vil du, Morten? Jeg har det bare skidt med, at du ikke nåede at komme med flyet. Ja, det skal du sgu da også være, Morten. På grund af dig er jeg blevet mega trist. Jeg har slet ikke lyst til at opleve Grønland uden dig, Bubi. Ja, hvor der var 2 sekunder, Morten. Hvad ved du? Vil du med op til baren, Bubi? Vent nu lige. Jeg er lige i gang med at snakke business. Vi snakker om sygt mange penge business. Du er så sej, Bubi. Hallo, Bubi. Hvad sker der? Morten, det var bare lige naboen, der kom for at låne noget sukker. Okay. Morten, ved du noget eller hvad? Jeg er lidt travlt med at give en masse sukker ud og sådan. Ja, okay. Vi kan også bare snakkes ved senere. Jeg tror også lige, jeg vil gå en tur i fjellene. Så tror jeg lige, at jeg vil fortsætte med at låne en masse sukker ud. Okay. Vil du have en drink, Bubi? Hentyder du til at give mig 600 beats? Ej, nu igen, Bubi. Ja, men denne gang vil jeg ikke have den i et glas, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ej, Bubi, jeg gider altså ikke at have sex med dig. Hvad f*** mener du? Jeg vil bare gerne have et plastikkrus. Oh. Jo, tak fordi I så den her f***ing lortevideo. Hvis I gerne vil se nogle flere videoer med mig og sådan noget der, så smid lidt like og skriv en kommentar. Du kan bare skrive, at jeg er mega lækker og sådan noget. Husk at trykke på abonner, hvis du ikke har gjort det. Vi ses. Ha' det godt. Hej.